Vi skal i gang med morgens arbejde, og du tager en avis med. Ja. Det er ikke for at læse i, vel? Nej, nu skal vi se. Nu vil vi lige kigge til dem. Ja. Og så... Vi løfter lige stille låget af her, og så se en dejlig familie her. Hold da op. Og vi kan lige prøve at mærke her. Kan du mærke varmen? Ja, det kan være, ja. Så nu er de i gang med at yngle. Og der er rigtig gang i den, kan jeg se. Ja, Der er bi over det hele. Og så vil jeg gerne hjælpe dem en lille smule. Fordi at de skal jo op på en 34 grader, og de må gerne lave en ordentlig yngleleje her nu. Ja. Og så hjælper den lidt ved at lægge sådan et stykke avis på. Fordi så standser vi simpelthen luftcirkulationen her. Okay. Og så skal vi huske, at den avis, den må ikke hænge udenfor, fordi så suger den jo vand ind. Så hvis det kommer udenfor at hænge af, så kommer der så kommer der en duk på. Vi kan se, den er helt indenfor nu. Så nu lukker den for cirkulationen. Ja. Så sætter vi lige stille. Og det er for at give mere varme til selve for at de kan bedre komme til at vinden der, ja. Ja. Hvad grad er det skal være på? Op på 34 grader. 34 grader? Ja. Om vinteren, der sætter de jo med omkring 25 grader. Og så tager jeg lige så den her, det kalder vi den her råskuff, den sætter jeg lige i også. Og så er det også lukket hernede. Så nu har bierne kun én måde at få luft på, det her. Og vi kan se, at de flyver i dag. Så de kan sagtens få det der luft, de skal bruge, det ild, de skal bruge, det kan de sagtens få ind den vej nu. Det kan ikke blive for tæt for dem, sådan noget? Nej, det kan det ikke nu. Nej, okay. Nu kan de sagtens komme ud, og skulle det blive rigtig varmt for dem, så sidder de herude og ventilerer jo. Ja, okay. Men nu skal vi så holde øje med dem, fordi lige snart de begynder at komme hen og begynder at presse låget op, så skal vi have en magasin på. Så det er ikke sikkert at gå, hvis de får rigtig gode dage nu her, så i løbet af en uge, 14 dage, så kan vi godt sætte en magasin på. Og det kan man simpelthen se, at vi er familien blevet større i kassen. Ja, og du kan se, at de begynder... løfter. Ja. Og så tager vi avisen af igen. Ja. Så er vi klar til næste indgreb. Ja. Så vi håber på noget rigtig dejligt vejr nu. Det gør vi.